Træningen er opdelt i 2 perioder. Først en med en høj puls, den gule, og så en med en lavere puls, den grønne. I den første forbrændes mest fedt, og i den anden forbrændes lige meget fedt og sukker. God fornøjelse. Vi er klar til at gå i gang. Træk vejret. Kom. Op med armene. 2, 3, 4. Og pust ud. 2, 3. En gang til. Op med armene. Træk vejret. Bliv heroppe. Strække 4. 1, 2. Fat i hænderne. Ned bag hovedet. Kom. 1, 2. 8 gange. Det var 4, 5, 6. Helt dernede på 8. Og til siden. 2 til siden. Og den anden side. Igen. Til siden. 1 til hver side 8 gange. Kom. Stræk. 2. Stræk armene. 4. Løft hælen. 5, 6. Den ene arm op. 2 gange. Op der. Og den anden. Igen. Stræk armen. 1 til hver side 8 gange. Kom. Op med armen. 2, 3, 4. Det var 5, 6. Arm ind foran kroppen. 2 gange. Presse og pres og skifte. Pres armen frem. Igen. 1 til hver side. Kom. 1, 2, 8 gange. Og 4. Løft hælen. Og så lige frem foran kroppen 8. Stræk. 2, 3. Ret ryggen. Og 5, 6. Op mod loftet 8. Hold benene i ro. 2. Ro kroppen. Og 4, 5, 6. Bliv nede på 7 og ned på 8. Og så ud. 2, 3. Langt til siden. Og 5, 6. Begge arme ud. Og så stræk. 2. Bøj knæene. Det var 4, 5, 6. Armen ind foran kroppen. Sving over. Træk tilbage. Det var 2. 4 af dem. 3. 4 den anden vej. Vi strækker bag skulderbladet og spænder. Strækker og spænder. Det var 3. Den anden vej 4 igen. Kom over. Træk tilbage. Det var 2. Træk tilbage. 3. Sidste tur den anden vej. Kom. Over. Og træk. 2. 3. Hænderne i siden. Løft tåen op. Kom. 1, 2. 8 gange. Og 4. Nede i knæene. 6, 7. Løft hælen op. Kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Armen ud til siden. Svinge. Til siden. 2. Ret jer op. 4. Løft hælen fra gulvet. Den ene arm ind foran kroppen. Kom. Op. 2, 3, 4. Vi skal have 8. 6. Begge arme op. Kom. Løft op. 2, 3, 4. Kom så. 5, 6. Skuldrene op til ørerne. Løft. 2, 3. 8 af dem. Det var 5, 6. Den ene skulder bagud. Kom. Den ene. Den anden. Og 3, 4, 5, 6. Hænderne på benene. Side til side. Over. 2. Ret ryggen. Og 4, 5, 6, 7. Lige derovre. Lige her. Vend omkring. Hånden på benet. Bagerste ben. Bøj. Pres hælen ned. 2. Pres ned. 3. Skal vi have 8 hurtigt? Vi er klar. 1. Pres. 2. 3. Ret ryggen. Og 5, 6, 7. Og godt. Anden side. Skift over. Klar til at bøje. Kom. Vi bøjer. Presser ned. 2. Pres hælen ned. 3. 4. 8 hurtigt. Kom. 1. Pres. 2. Pres. 3. 4. Ret ryggen. 6. Hænderne på benene. Runde og svej. Runde og svej. 2. 3. Ind med hovedet. 4. Og 5. Kom så. 6. Bøj benene. 7. Skuldrene over til knæet. Stop i midten. Her. Siden og midten. Det var 3. Og skal vi have 8 hurtigt. Kom. Pres ned. 2. Ret ryggen. Og 4. 5. 6. De langsomme igen. Kom. Til siden. Stop i midten. Det var 2. I midten. 3. Lige over til den anden side. Hold presset. Rette ryggen. 2. 3. Anden side. Kig til siden. 2. 3. Skift igen. Stræk armene. 2. 3. Sidste gang. Kom over. 2. Rund og svej. 4. Kom. 1. Og svej. 2. 3. Rund igen og rulle op. Kom. Rulle op. 2. 3. Hovedet ned. Træk ned i skulderen. 2. 3. Anden side. Træk ned. Og et stræk her.
Hagen ned til brystkassen, strække nakken. Og gå på stedet. Kom, I går. Løft fødderne. I går på stedet her. Skal vi lidt mere tryk på. Fødderne ud. Vippe. Knæene. Og løft fødderne. Kom. 1, 2, 8 gange. 3. Brug armene. Og 5, 6, 7. Siden til den ene fod. Løfte. 2, 3, 4. Vi varmer skinnebindsmusklen op. Det var 7. Forreste fod. Kom, løft op. Bagerste hæl. Det var 2. Og hælen ned i knæene. Det var 4. Skal vi have 8 hurtigt. Kom. 1, 2. Brug armene. 3, 4, 5, 6. Forreste fod alene igen. Kom lidt tryk på. 2. Træk med armene. 4, 5, 6, 7. Side til side. Kom. 1, 2. Brug armene. 3. Brug foden. Og 5, 6, 7. I midten. 8 igen. Kom. Vippe. 2. Kroppen lidt frem. Og 4, 5, 6. Anden fod. Ud til siden. Løft den. 2, 3. Bøjet knæ. Og 5, 6. Forreste fod. Bagerste hæl. Løft op. Og hælen. Det var 2. Og hælen. 3, 4, 8 med tryk på. Kom så. 1, 2. Brug armene. 3, 4, 5, 6. Forreste fod alene. 8. Kom. 1, 2. Træk med de arme. 4, 5, 6, 7. Side til side. Kom. 1, 2. Ned i knæene. 3. Overdriv lidt. Og 5, 6, 7. Midten vippe 4. 1, 2, 3. Gå på stedet 4. Løft fødderne. Så skal vi have hælen i gulvet. Vi er klar. Kom. Hælen. 2. Kom ned i knæet. 4. Og 5, 6, 8. Op med knæet. Kom. Løft. 2. 8 styks. Og 4. Højt op med benet. 6, 7. Siden midten. Siden. Siden. Og 3, 4. Kom ned i knæet. 6. Hælen i gulvet. Armene med. Kom. 1, 2, 3. Op med de arme. Og 5, 6. Samme arme. Op med knæet. Løfte. 2, 3, 4. Kom lidt tryk på. 6, 7. Ud til siden. Kom. Siden. 2, 3, 4. Stræk armene. 6. Hælen i gulvet. Pres armene frem. Foran kroppen. 2, 3. Lidt tryk på. Og 5, 6, 7. Op med knæet. Kom så løfte. 2, 3. Husk ud her. Og 5, 6, 7. Siden midten. Presse. 2. Kom så. 3. Tryk på armene. Og 5, 6. Så skal armene ned mod gulvet. Hælen i gulvet. Ned. 2, 3, 4. Kom så. 5, 6, 7. Op med knæet. Løft op. 2, 3. Højt op med knæet. Og 5, 6, 7. Siden midten. De sidste her. 2, 3. Brug armen. 4. Lidt tryk på. 5, 6, 7. Og gå på stedet. Løft fødderne. Ja, nu skal vi have lidt mere tryk på. Vi skal have pulsen op. Og vi skal have hælen i gulvet. Vi er klar. I siger ned. 2, 3. 8 gange. 4. Kom ned i knæet. 6, 7. Hoppe 8. Bensving. 2, 3. Pres armene frem. Det var 5, 6, 7. Ned 8 igen. Kom. Hælen. 2, 3. Brug armene. Det var 5, 6, 7. Op og hænge. Kom. 1, 2, 3. Spark frem med benet. Og 5, 6, 7. 4 nede. Kom ned. 2, 3. 4 oppe. Kom. Spark. Spark. 4 ned igen. Kom ned her. 2, 3. 4 op igen. Rejse frem. Og gå på stedet. Løft fødderne. 2, 3. Benet ud til siden. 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 Og så skal vi have armen med. Kom. Stræk. 2, 3. Tryk på armen. Og 5, 6. Spræller man så. Kom. Gør lette. 2, 3. Bløde knæ. Og 5, 6. Ben ud til siden igen. Kom så. Siden. 2, 3. Brug armen godt. Og 5, 6, 7. Spræller man 8 igen. Kom op der. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 ned. 1, 2, 3, 4 oppe. Kom hop. 2, 3, 4 ned igen. Kom ud der. 2, 3. Sidste 4 oppe. Hoppe her. 2, 3. Vippe i midten. Vippe. 2. Vend siden til. Vi er klar. Siden. 2, 3. Så armene med. I bøjer. 2, 3. Kom ned der. Og 5, 6, 7, 8 hop. Kom op med armen. Op med armen. Nu er 3,
4, have bløde knæ. 6, 7, ned igen. Kom ned der. 2, 3, pust ud. Og 5, 6, 7, op og hop 8. Kom ind. 2, ned i knæene. Og 4, 5, 6, 7, ned igen. Kom ned 4 kun. 2, 3, oppe 4. Oppe her. Og ned igen. Kom ned. 2, 3, sidste 4 hop. Løfte her. 2, 3, vip i midten. I vipper. 2, 3, gå på stedet. 4, løfter. Og det ene ben op. 4 gange. Kom. 1, 2, 3, op og hænge 4. Samme ben. Ja. Og det andet. Løft op her. 2, 3, og op og hænge. Pres op med armen. Vi tager den igen. Løfte. 2, 3, op og hænge. Kom så. Kom så. Andet ben, sidste tur. Bøj. 2, 3, op og hænge. Løfte. 2, 3, gå på stedet. Og 4, 2, 3, ude med benene. Ja. 2, så skal foden over til hånden her. Løfte op. 2, 8 gange. 4, kom højt op. 6, 7, hop 8. Løft op. 2, 3, vær lette. Og 5, 6, 7, ned 8. Husk at trække vejret, puste ud. Og 3, 4, kom så. 5, 6, 7, op og hop 8. Løft op. 2, stræk armene. 3, 4, 5, 6, 7, 4 ned. Kom, løfte. Løfte. Og 4 oppe. Kom så op med benet. 4 ned igen. Løft højt op. Løft højt op. Det er godt. Sidste 4 oppe. Løfte. Og gå op afsted. Gå hen. Træk med armene. Lidt tryk på. Det er godt. Hælen i gulvet. I klar. Hælen. Hen. Ned i knæene. Træk vejret ind. Og pust ud. Sænk skuldrene. Gå her. Det er godt. Så skal vi løbe, og der skal tempo på her. Hvis nogen ikke kan holde ud at løbe, så kigger I på Henriette, og så kan I se, hvordan det også skal gøres. Vi skal have hælen i gulvet. I siger 1, 2, 3, 4. I skal have 8, 5, 6. Op med knæet 8. Løft. 2, 3, 4. Kom. 5, 6. Forfra igen. Hælen i gulvet. 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7. Op med knæet. Kom. Løft. 2, 3, 4. Lidt tryk på. 6. Benspark 8 gange. Spark. 2, 3. Ned med skuldrene. Herover 5, 6. Forfra igen. Kom. 1, 2, 3, 4. Kom så. 5, 6, 7. Op med knæet. Løft op. Op. Og 3. Og 4. 5, 6, 7. Benspark. Spark her. Og 3, 4, 5, 6. Pres albuerne sammen. Kom. Pres. 2, 3. Puste. 5, 6, 7. Hælen i gulvet igen. 1, 2, 3. Kom nu levende. 5, 6, 7. Op med knæet. Løft op. 2. Træk til. 4 og 5, 6. Benspark. 5, 2, 3, 4 og 5, 6. Der skal albuerne sammen. Pust ud. 2, 3, 4. Brug benene. 5, 6. Træk ned i armene. 5, 5. Og 3, 4, 5, 6. Forfra igen. Kom så. 1, 2, 3, 4. Husk I hopper. 6, 7. Op med knæet. Løft. 2, 3, 4. Kom så. 5, 6. Benspark på. Pres. Pres. 3. Kom så. Og 5. Og 6. Albuerne sammen. Pres. 2, 3. Brug kræfter. 5, 6. Træk sig ned i armene. Pust ud. Pust ud. 3, 4, 5, 6. Sæt knæet med op. Kom. Løft. 2. Højt op. 4 og 5, 6. Forfra igen. Kom så. 5, 2, 3, 4 og 5, 6. Op med knæet. Løft op. 2, 3. Kom så. Og 5, 6. Benspark på. Og spark. 2, 3, 4. Ret ryggen. 6. Albuerne sammen. Husk at trække vejret. Puste ud. Og 4 og 5, 6, 7. Ned med armene. Træk her. 2, 3. Træk til. Og 5, 6. Op med knæet 8. Løft. 2, 3, 4. Kom så. 5, 6. Modsat albue. Modsat knæ. Pres. 2, 3. Kom så. Og 5, 6. Hælen i gulvet igen. 1, 2, 3. Ned i knæene her. 5, 6.
Op med knæet. Løfte. 2, 3. Brug jeres arme. Og 5, 6. Så kommer bensparket. Sparke. 2, 3. Rette kroppen. Og 5, 6. Albuerne sammen. Pres. 2, 3. Tryk på. Og 5, 6. 7 ned med armene. Træk. 2. Brug kræfter. Og 5, 6, 7. Op med knæet. Løft. 2. Højt op. Og 4. Og 5, 6. Albuen til knæet. Pres. 2, 3. Kom så. Og 5, 6. Og hånden ned til foden. Løft op. 2, 3. Højt op. Og 5, 6, 7. Forfra igen. Ned. 2, 3. Kom nu. Og 5, 6, 7. Op med knæet. Løfte. 2, 3. Kom lidt tryk på. Og 5, 6. Benspark 8. Spark. 2, 3. Husk at trække vejret. Og 5, 6. Albuerne sammen. Pust ud. Pust ud. Og 3, 4, 5, 6. Træk ned i armen 8. Høp, høp. Og 3, 4, 5, 6. Og op med knæet 8. Løft op. Løft op. Og 3, 4. Kom så. Træk. 6. Albuen til knæet. Pres ned. 2, 3. 8 af dem. Og 5, 6. Hånden ned til foden. Løfte. 2, 3, 4. Højt op med foden. Det hele forfra, men kun 4 af hver. 1, 2, 3, 4. Løft med knæet. Høp, høp. Benspark 4. Spark. Albuerne sammen 4. Pres. Trække ned 4. Høp, høp. Op med knæet 4. Løfte. Løfte. Albuen til knæet. Pres ned. Hånden til foden. Op her. Og i lunder på stedet. Og flot. Hold pulsen lidt oppe. Og stille og roligt. Udmærket. Så skal jeg pulsen ned. I går. 2, 3. Op med armene. Og 5, 6, 7. Hælen i gulvet. Kom, pres frem. 2, 3. Stærke arme. Og 5, 6, 7. Gå igen. Kom. Op her. 2, 3, 4. Vi skal 8, 5, 6, 7. Hælen i gulvet. Kom, pres ned. 2, 3. Brug armene. 4, 5, 6. Så skal I løfte ene ben op. I er klar. Op med benet her. Og 3, 4. Her skal I også have 8. Ja, I går igen. Og 1, 2. Kom så. 3, 4. Brug armene godt. Ja, hælen i gulvet. Kom, pres. 2, 3. Stærke arme. Og 5, 6, 7. Op med benet. Løfte. 2, 3. Højt op med knæet. Og 5, 6. Klap under den ene fod. Kom op her. Og 2, og 3, 4. Her har I en god fedtforbrænding. Ja, vi går igen. Kom. 1, 2, 3, 4. Kom, knokle lidt. Og hælen i gulvet. Vi er klar. Pres frem. 2, 3, 4, 5, 6. Op med benet. Op med armene. Presse. 2, 3. Ret jer op. Det var 5, 6. Klap under foden. Løfte. 5, 2, 3. Stræk armene. Og 5, 6. Løft ene ben 2 gange. Op. Det andet. Igen. Kom op her. Ja, skal vi gå igen. Kom. 1, 2, 3. Brug nu armene godt. Og 5, 6, 7. Endelig gulvet. Hold tempoet oppe. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Op med benene, op med armene. 2, 3, 4. Ret ryggen. Klap under foden. Kom. Højt op. Højt op. Og 3, 4, 5, 6. Løft det ene ben 2 gange. Kom. Løft. Og det andet. Op, ned, op. Igen. Løft. Klap om bag ved ryggen. Under foden. 2. Stræk armene. 3, 4, 5, 6. Så tager vi den sidste gang. Vi går. 1, 2. Kom så. 3. Lidt tryk på. Og 5, 6, 7. Hælen i gulvet. Presse. 2, 3. Nu brænder vi fedt her. Det var 5, 6, 7. Op med benet. Løfte. 2, 3, 4. Kom så op med knæet. Klap under foden. Løft op. Højt op. 2, og 3, 4, 5, 6. Op med det ene ben. Højt op. Løfte. Og skifte. Igen. Højt op. Og de sidste 8 om bag ryggen. Løft op. 2, 3, 4. Kom nu. 5, 6, 7. Og gå på stedet. Løfte. Så skal vi
vi have lidt gang i armene. Op med armene her. Der skal vi presse sammen. Her. 1, 2, 3. 8 hurtige. Kom. Pres. 2, 3, 4, 5, 6. 4 langsomme. Hæb ud brystmusklerne. Og så de 8 hurtige. Presse. 2, 3, 4, 5, 6. Den ene albue over. Langsom. Langsom. Og de 8 hurtige. Kom, pres her. Og langsom igen. Kom, pres over. Brug brystmusklerne. Og 8 hurtige. Kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Albuerne bagud. Trække. 2, 3, 4. Skråt nedad. Træk ned. 2, 3. Lige bagud. Spænd bag skulderbladene. Og skråt nedad. Kom ned her. Bagud igen. Kom så. Spænde her. Og skråt nedad. Træk ned. 2, 3. Sidste gang. Kom. Træk. 2, 3. Og skråt nedad. Træk her. 2, 3. Ned og ryste armen. Kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 mere. 1, 2, 3, 4, 5. Kryds om bag ryggen. Krydse. 2, 3, 4, 5, 6. Spred fingrene og kryds. 3, 4, 5, 6. Knyt igen. Brug armene. 4, 5, 6. Spred fingrene igen. 3, 4, 5. Træk armene bagud. Kom. Pres. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mere. Pres. 2, 3, 4, 5. Bøj så armene langsomt. Vi bøjer og strækker. Bøjer. 4 af dem. Det var 3. Skal vi have de 8 hurtige? Kom. Vi bruger bagsiden af armen. Og 3, 4, 5, 6, 7. Ryste armene. Kom. 1, 2, 3, 4, 5. Kryds armene foran kroppen. Op her. 3, 4, 5. Foran brystkassen. Træk 8. 1, 2, 3, 4, 5. 8 op over hovedet. Krydse. Herop. Træk ned. Kom. 1, 2. Brug kræfter. 3. Pust ud. 5, 6, 7. Og vi går. Kom. 1, 2, 3, 4, 5. Hænderne på benene. Løft fødderne. 3, 4, 5. Løft kun hælene. 1, 2, 3, 4, 5. Hold hælene i gulvet, og så langsomt væk. 2, 3, ret ryggen. Og 5, 6, 7. Vi tager nogle hurtigere. Kom. 5, 2, 3, 4, 5. Tag 8 til. God øvelse at bruge, inden man skal på ski. Albuen på knæene, op til den ene side. Den anden. Det var 3. Ret ryggen. 5, 6, 7. Vip i midten igen. Kom. 1, 2, 3, 4, 5. Hænderne på benene igen. Og vip. 2, 3, 4, 5. Og gå på sted igen. Løft fødderne. 1, 2. Kom op her. Og bliv hernede. Nede i knæene. Tæerne ud. Træk godt med armene. Løft fødderne, som om I træder på noget varmt. Lidt endnu. Bliv her. Bliv ned. Og vip kun i benene. Så kan I mærke det i lårene. Træk lidt endnu. Og så gå igen. Løft op. Og gå almindeligt. Løft benene. Træk med armene. Og så sparker du lidt frem. Kom. Frem. Frem. Over med benene. Ryste godt. Ryste. Ryste. 4 til. Kom. Spark. Spark. Sparke. Og gå lidt på stedet. Og så skal vi til i gang med strækøvelsen. Træk vejret igennem. Og pust. I sætter den ene hæl i gulvet, bøjer det andet ben og støtter med begge hænder på det ben. Retter ryggen og sørger på at få et godt stræk bag på benet. Tæerne opad. Skift over. Strækker godt. Sørg for at ryggen er ret. Op med tæerne. Hænderne på knæene. Runde i ryggen. Runde. Og så sveje. Sørg for at støtte på benene. Runde godt. Og sveje. 2 gange til. Kom på ryggen. Og sveje. Sidste gang. Skyde ryg. Og sveje sidste gang. Rul stille og roligt op. Hovedet til sidst. Tag armene op. Ned til den ene side. Strække godt ud her. Over til den anden side. Bøj i knæet. Bøj det knæ, gå nedover. Stræk i armene. Skift over igen. Holde presset. Og sidste gang. Godt over til siden. Armene op. Stræk ud.
Ned med armene. Ned her. Frem med armene. Lillefingrene opad. Bagud igen. Runde i ryggen her. Stræk bag skulderbladene. Og ned med armene igen. Op med den ene arm. Bag ved hovedet. Fat med albuen. Og træk bagud. Sørg for at få et godt stræk her. Holde presset. Armen ind foran kroppen. Træk her. Og sørg for at strækket kan mærkes der. Bøj knæene. Skift over. Op med den anden arm. Fat i albuen. Trække. Pas på, at I står helt skæv med hovedet. Kig lidt ned under armen. Og bøj knæene. Armen ind foran kroppen. Strække. Ned med armene. Bagud med dem igen. Bagud her. Og frem. Og ned med armene. Så skal I ned og sidde. Det ene ben frem. Hænderne på hver sin side. Kroppen fremover. Nu gælder det ikke om at få næsen ned. Det gælder om at have ret ryg. Tæerne er opad, og knæet er let bøjet. Trække vejret. Hænderne bag ved kroppen. Runde i ryggen. Og pres skuldrene frem. Og der skal I mærke strækket her i låret. Lad være med at sidde og vippe. Holde presset og træk vejret. Så skifter I over. Frem med det andet ben. Kroppen fremover. Husk, det gælder ikke om at få næsen ned. Hold ryggen ret. Op med tæerne. Let bøjet knæ. Og ikke vippe. Hænderne bag ved kroppen. Hold knæet ned i gulvet. Så I får et godt stræk her i låret. Runde i ryggen. Holde presset. Trække vejret. Og kom op og sidde. Fat i forreste ben. Rette ryggen. Og kom ned. Hovedet ned til den ene side. Holde presset. Løft hagen om. Så I mærker strækket her på siden af halsen. Hagen skråt nedad. Ret hovedet om. Over til den anden side, lige til siden. Løft hagen om. Og hagen skråt nedad. Og løft hovedet om. Så skal vi til det bedste af det hele, og det er maveøvelserne. Kom ned og lig på ryggen. Sørg for, at hænderne er oven på hovedet, og ikke bag på hovedet. I må ikke trække i nakken, I skal bruge maven. I skal løfte ene ben op og ned, og kroppen skal med. Kom. Løfte og sænke. Det var 2. Ikke hive i hovedet. 3. Vi skal have 8. 4. Hold lænden i gulvet. 5. Kom så. 6. 7. Næste gang skal vi strække benet op. I bøjer først. Bøj. Stræk ud. 2. Stræk ud. Pust ud. Træk vejret. Det var 4. Kom så. 5. 6. Vi skal have 8. 7. Og 8. Udmærket. Hold benet bøjet. Albuen over og ned. Og vi er klar. Løfte op og sænke. 2. Prøv at holde den anden albue i gulvet. 3. Brug maven. 4. Og ikke træk med hovedet. 5. Vi skal have 8. 6. Kom så. 7. Den sidste. 8. Så skal benet ud til siden. I løfter op. Til siden. 2. Til siden. Kom. 3. Ud til siden. 4. Kom så. 5. Ikke slip med lænden. 6. Brug maven godt. 7. Den sidste. 8. Fint. Læg benet over kors. Og albuen over igen. Vi er klar. Løfte op og ned. 2. Sørg for at bruge de skråbumuskler. 3. De sidder her. 4. I kan jo mærke efter. 5. Men ikke hive i hovedet. 6. Kom så. 7. Og den sidste. 8. Hovedet ned i gulvet. Og så gør vi det hele omvendt med det andet ben. Vi er klar. Op og ned. Det var 2. Prøv at tage hagen op mod loftet. 3. 4. Pust ud, når I løfter. 5. Træk vejret, når I sænker. 6. 7. Og så skal I strække benet ud næste gang. Bøje først. Og stræk ud. Det var 2. Kom på maven. 3. Pust ud, når I løfter. 4. Og 5. Kom så. 6. Og 7. Og 8. Udmærket. Bøje benet, albuen over. Kom. Løfte 8 af dem. Pres over og ned.
2. Sørg for det er maven, der gør arbejdet. Det var 4, og ikke træk med armene. 5. Kom så. 6. Pust ud, når I løfter. 7. Ben ud til siden næste gang. I løfter op, strækker ud. Det var 2. Ud til siden. 3. Brug maven godt. 4. Kom så. 5. Husk at holde lænden i gulvet. 6. 7. Og 8. Det er flot. Læg benet over. Albuen over. Kom. Løfte. Og sænke. Kom. Det var 1. 8 af dem. 2. Ikke hive i nakken. 3. 4. Kom så. 5. Godt til siden. 6. Det er det nu. 7. Og den sidste. 8. Flot. Ned med fødderne. Fat i begge knæ. Pres den op til brystkassen. Sæt hænderne oven på hovedet. Albuerne fremad. Tæerne peger op mod loftet her. Løft hovedet. Pres albuerne frem. Kom. Frem til knæene og ned. Det var 2. Det var 3. Så det knæene, I skal bruge alene. Pres knæene frem og ned. Det var 2. 4 gange. 3, men lænden bliver i gulvet hele tiden. Albuerne frem igen. Hold knæene i ro. Det var 2. Pust ud, når I løfter. 3. Knæene alene igen. Kom så. Løfte op og sænke. 2. Hold lænden i gulvet. 3. Så tager vi kun 2 med albuerne. Kom. Løfte. Og løfte. Sidste 2 med knæene. Løfte. Og godt. Ja, så skal vi op på maven. Strække de muskler, vi lige har brugt. Underarmene i gulvet. Løft godt op i brystkassen. Og sørg for at strække godt i maven. Kroppen lidt over til den ene side. Stræk de skråbumuskler. Det var dem, vi brugte, da vi løftede til siden. Anden side. Godt til siden der. Holde presset. Trække vejret. I midten igen. Ind med hagen. Stræk nakken. Op med hagen. Stræk under halsen her. Løft det godt op. Ind med hagen igen. Og så op en gang til. Op med hagen. Og godt. Så kommer I op og knæer hænder. Sørg for at holde hovedet ned til hænderne. Løfter det ene ben op. Trækker benet lidt ind over det andet. Tænk nu på at bruge de muskler, der er lige her. Og ikke trække med ryggen. Og der skal vi løfte og sænke 8 gange. Og vi er klar. Kom. Op og ned. 2. Stille og roligt. 3. 4. Ikke brug ryggen. 5. Brug enden. 6. Og bagsiden af låret. 7. Og 8. Stræk benet ud. Kom. Stræk det og bøj det. 2. Men lige bagud. 3. Lad være med at løfte op. 4. Kom så. 5. Vi skal have 8. 6. 7. Hold det strak på 8. Hold det strak. Også tæerne ned til gulvet. Ned og løfte. 2. Og løfte. 3. Få benet lidt ind over det andet. 4. Kom så. 5. Lille løft. 6. Men helt ned og røre gulvet. 7. Og den sidste. 8. Og godt. Knæet på plads. Kryds fødderne. Hænderne i gulvet. Vægten frem. Langt frem. Bøj armene. Kom. Ned og op. 2. Spænd i maven. 3. Brug armene. 4. Vi skal have 8. 5. Kom så. 6. 7. Den sidste. 8. Og godt. Læn jer lidt tilbage. Stræk lidt ud. Op på knæ og hænder igen. Løft det andet ben op. Og vi er klar til at løfte. Kom. Op og sænke. Det var 2. Og sænke. 3. Træk benet lidt ind over det andet ben. Det var 5. Ikke brug ryggen. 6. 7. Og 8. Stræk så benet ud. Kom. Strække. Og bøje. 2. Lidt ind over det andet ben. 3. Spænd i enden. 4. Og bagsiden af låret. Kom. 5. Det var 6. 7. Hold benet strak på 8. Og så ned med tæerne. Kom. Ned. Løft op. 2. Løft op. 3. Ikke for højt. 4. Gå til vandret. 5. Ret ryggen. 6. 2 mere. 7. Den sidste. 8. Flot. Bøj benet. Kryds fødderne. Vægten frem igen. Op med hænderne. Bøj benet godt og bøj armene. Ned og op. 2. Pas på, at I ikke ligger på knæene. 3. Men på begyndelsen af låret. 4.
Brug armene. 5. Vi skal have 8. 6. 7. Og den sidste. 8. Og længere tilbage. Og stræk ud. Så skal I om på siden. Kom om og læg her. Hånden under hovedet. Fødderne frem. Og vægten godt fremad. Sørg for, at hoften peger skråt fremad. Det må ikke på noget tidspunkt læne jer tilbage. Løft øverste ben. Kom. Op og ned. Den skal være 8 gange. Kom. Det var 1. Det var 2. 3. 4. 5. Brug de muskler her. 6. Ikke læn jer tilbage. 7. Så sæt knæet ned i gulvet. I klar. Ned med knæet og henover. Det var 2. Henover. 3. Fodsålen mod loftet her. 4. 5. 6. Ikke læn jer tilbage, det er meget vigtigt. Og den sidste. Knæet i gulvet igen. Og så skråt fremad benet. Det var her. Ned.